Og det er mega smart. Hej og velkommen til cykelhjælp.dk. Jeg vil lige vise dig rigtig hurtigt en mega fed funktion, som der er på nogle af de her børnehjelme. Den her grønne spænde her, den kan faktisk noget helt specielt. For lige at vise dig, hvad den her grønne spænde kan, så skal vi lige have fat i en, der ikke har den grønne spænde. Her har vi en helt normal hjelm. Også en børnehjelm, som har den her klassiske sort-røde spænde. Den fungerer som en helt normal spænde, men den kan ikke rives fra hinanden. Og der tænker du måske, det er måske meget godt. Jo, til en vis grad er det rigtig godt. Fordi er der brug for spænden, den skal blive der, jamen så bliver den. Men kommer der sådan et ordentligt ryk, som for eksempel der vil komme, hvis at hele barnets vægt blev trukket i spænden, så sker det her. Og det er mega smart, hvis nu at dit barn leger i et gyngestativ, eller op på en borg, eller i et træ, og så at hjelmen lige pludselig sidder fast, så er det altså rart, at hjelmen den kan hoppe ud af spænden, når der er behov for det. Så du skal ikke være bange for, at den ikke bliver på, når der er behov for en hjelm, men når der lige pludselig er rigtig kraftigt brug for, at der ikke er en hjelm, så kan den altså klikkes ud og spændes af. Så grøn spænde. Hej hej.